Hej, mit navn er Simon Vave. Jeg har en kandidat i kultur og formidling fra SDU, og jeg har en bachelor i historie fra Københavns Universitet. Det her, det er min CV-video. Know Your Bro var et pilotprojekt udviklet af Kultur N, internationalisering af turisme, samt Københavns Turistinformation. Resultatet af projektet blev et webapp kaldet nbro.io, så brugere kan tilgå via deres smartphone. Min rolle i projektet, det var at skrive teksterne, optage videointerviews og tage og finde relevante billeder, som kunne være på appen. Den er for alle dem, der bor i området, og for dem, der kommer længere væk fra. Og man kan komme her lige så meget man vil. Jeg er meget interesseret i kunst, og jeg har selv udstillet. Og jeg har været med til at starte et galleri, som I ser her. Og jeg har gået på Holbæk Kunsthøjskole, hvor jeg efterfølgende var lærerassistent i scenografi. Jeg søger altid nye måder at udtrykke mig visuelt. Jeg har tidligere i projekter arbejdet med branding af identiteter og kernefortællinger, og går meget op i at formidle budskaber rigtigt. Det var alt for den her gang. Ha' en god dag, altså. Ja.